Grand Seiko SBGA 413, som er en af de fire Seasons modeller Grand Seiko har lavet. Og denne her er med meget altså med en lyse pink skive. Men meget let i farven. Uret er lavet i titanium, som er 40% lettere end stål. Den er 40 mm i diameter og med safirglas. 5 års garanti på værket, som er et spring drive urværk. Og uret har gangreserveindikator. Og prisen ved bankoverførsel er 45.030 kroner, og listepris er 52.200 kroner.